Vil du gerne bestå? Vælg prøve.dk. Motorcykel, teknik til den praktiske prøve. Inden du får lov til at starte med at køre på vejen med den prøvesagkyndige, så vil du blive stillet typisk 4 spørgsmål om motorcyklens teknik. Afhængigt af om du kan svare på de spørgsmål, vil den prøvesagkyndige vurdere, om du har svaret tilfredsstillende, eller om du vil få mindre fejl, stor fejl eller meget alvorligt fejl. Hvis du for eksempel slet ikke kan svare på nogle af de spørgsmål, som du får stillet, vil det være en meget alvorlig fejl, og hele prøven vil betegnes som ikke bestået. Styreapparatet. Du skal kunne kontrollere, om følgende forhold ved styreapparatet er opfyldt. Ved fuldt styreudslag skal der være tilstrækkelig plads til førerens hænder. Forhjulet skal præcist følge styrets bevægelse. Styr og styrhåndtag skal sidde fast. Slør mellem kronrør og styrestamme og mellem gaffelkrone og samlestykke samt i teleskoprør må ikke forekomme. Styreapparatet må ikke på grund af udstyr eller andet hindres i sin bevægelse og skal kunne drejes let og hurtigt uden mislyde eller punktvis træghed. Slør må ikke forekomme imellem hjulleje og stikaksel på både forhjul og baghjul. Slør i svingarm må ikke forekomme. Bremser. Du skal kunne kontrollere, om følgende forhold ved hydrauliske bremser er opfyldt. Bremsegrebet skal sidde fast, skal have en mindre frigang og må som hovedregel højst kunne trækkes 2/3 til vindpåvirkning svarende til en kraftig opbremsning. Ved meget kraftig aktivering vil bremsegrebet på nogle motorcykler kunne trykkes til anlæg mod styret. Under vedvarende aktivering med konstant påvirkning må bremsegrebet ikke kunne trækkes længere, synke ind mod håndtaget. Bremsepedalen skal have en mindre frigang og en skridsikker overflade, så den giver et godt fodfæste. Bremsepedalen skal i topstilling være hensigtsmæssigt placeret i forhold til fodhvileren. Den bør højst kunne trædes 2-3 cm ned til bremsepunktet, og den må ikke bringe foden i en ubekvem stilling. Under vedvarende aktivering med konstant påvirkning må bremsepedalen ikke synke. Væskestanden i bremsevæskebeholderen skal være mellem minimum og maksimum mærket. Eller ved, at kontrollampen ikke er tændt. Lygter, reflekser og horn. Du skal kunne kontrollere, om følgende forhold ved påbudte lygter, reflekser og horn er opfyldt. Alle lygter og reflekser skal være hele og rene, og alle lygter skal kunne lyse. Nærlyset må ikke blinde, bedømt på, at overkanten af lysgrænsen falder 1 cm per meter. Stoplygter skal give væsentligt kraftigere lys end baglygter. Blinklygterne skal blinke med gult lys, der tydeligt kan ses i sollys. Nummerpladelygten skal have hvidt lys, der kan belyse nummerpladen. Lygter i et lygtepar skal have ens farve og lysstyrke. Hornet skal have en klar, konstant tone. Motorudstødningssystem. Du skal kunne kontrollere, om følgende forhold ved motor- og udstødningssystem er opfyldt. Motoren må ikke udvikle unødig røg og støj. Udstødningssystemet skal være tæt og sidde fast. Motorolie skal være påfyldt i tilstrækkelig mængde, bedømt efter instruktionsbogens anvisninger. På vandkølede motorcykler skal vand være påfyldt i tilstrækkelig mængde, bedømt efter instruktionsbogens anvisninger. Eleven skal kunne angive betydningen af følgende forhold vedrørende motor. Motoren udvikler kulilte, som er lugtfri og farlig selv i små mængder i lukket rumænsk. For lidt olie på motoren eller for lidt vand i kølesystemet kan medføre, at motoren ødelægges. Transmission. Du skal kunne kontrollere, om følgende forhold ved transmissionen er opfyldt. Kæden skal være smurt og må ikke være rusten. Kæden eller tandrammen skal have en tilpas stramhed, i overensstemmelse med motorcykelfabrikantens anvisninger. Bærende dele. Du skal kunne kontrollere,
om følgende forhold ved de bærende dele er opfyldt. Hjulfælge skal være ubeskadiget. Hjulærer skal være hele, tilstrækkeligt spændt og til stede i fuldt antal. Hjullejer og aksler skal være tilstrækkeligt spændt og uden slør. Dæk skal have mindst 1 millimeter dybde i hovedmønstret, eventuelt bedømt ved slidindikatorer. Støddæmpere skal være virksomme, bedømt ved, at motorcyklens forparti eller bagparti efter en kraftig nedtrykning løfter sig og falder til ro med det samme. Justerbare støddæmpere skal være korrekt indstillet.